Jeg gik en gang til lægen, fordi jeg havde influenza, og fik at vide, at det var, fordi jeg er overvægtig. Og den generelle fordom, jeg møder, er, at fordi jeg er overvægtig, så må jeg være doven og leve usundt og have det skidt med mig selv. Jeg har ikke altid været overvægtig. Da jeg var barn og yngre, der havde jeg en ganske normal vægt. Men jeg er altid blevet mobbet med, at jeg var tyk og stor. Jeg har derfor aldrig rigtig identificeret mig med at være tynd eller normalvægtig. Jeg er begyndt at tage rigtig meget på, da jeg var omkring 18-19 år, fordi jeg blev rigtig syg. Og i den forbindelse fik en masse forskellige medicin, som desværre alle sammen havde den bivirkning, at man tager på i vægt. Hen over en årrække, der tog jeg i hvert fald 40 kilo på, uanset hvad jeg gjorde. Spiste, motionerede, uanset hvad. Man møder absolut fordomme, når man er overvægtig. Det gør jeg i hvert fald. Møder fordommen om at være doven, om at det ikke kan passe, når jeg siger, at jeg spiser sundt, at det ikke kan passe, når jeg siger, at jeg træner. Man møder fordommen, når man sidder ude og spiser, i forhold til, hvad man har valgt af mad for blikke. Det gør mig helt sikkert ked af det. Ja. Det er noget, man lægger mærke til, og det har taget mig lang tid at lære at lade det rulle forbi mig. Jeg lever faktisk sundt, og er gået fra at have daglige smerter, som krævede en masse medicin, til at være næsten smertefri og ikke længere tage medicin. Alene ved hjælp af sund kost og styrketræning. Der er rigtig mange, der mener, at man ikke både kan være overvægtig, smertefri, sund og stærk på én gang. Og mit formål er egentlig bare at vise, at det kan man absolut godt. Jeg er godt klar over, at jeg er overvægtig, og jeg er godt klar over, at det kommer med nogle følger. Men jeg er sundere, end hvad jeg har været i mange, mange år. Så har jeg fundet ud af, at jeg er mega stærk, hvilket bare er super fedt. Jeg kunne sagtens drømme om, at min krop den så helt anderledes ud, og det gør jeg jo også et eller andet sted. Men det er gået fra at være mit primære ønske til at være sådan en sidegevinst. Hvis jeg fik at vide, at jeg kunne lave en deal med, at jeg blev sund og rask, men for altid ville veje det, jeg gør i dag, så er det en deal, jeg absolut ville lave, for det er klart vigtigst for mig at være sund og have det rart i min krop. Det er et brev fra min mand. Kære AK, som du nok ved, er du personificeringen af min lykke, min kærlighed og mit eksistensgrundlag. Når jeg skal beskrive dig og den måde, du er på, så kan jeg ikke gøre det neutralt eller holdningsfrit. Og hvis jeg kender dig ret, ønsker du heller ikke, at jeg gør det. For mig at se, at du indbegrebet af at forstå, at når man peger fingre af andre, så peger der tre tilbage på mod en selv. Den selvindsigt og mentale styrke, du besidder, er langt større og stærkere end den styrke og fysiske form, du kan træne dig til. Og netop det giver dig kapaciteten til at træne for at være sund og rask, og ikke bare være endnu en hjernedød mannekin. Samfundets skønhedsidealer, utopiske vægtniveauer, BMI-standarder og one-size-fits-all-løsninger passer ikke på personer som du og jeg, der ligger uden for normen, på mere end et område. Og hvis man ikke kan finde sig til rette i det, er det utrolig hårdt at kæmpe imod det pres, der kan være for at opnå idealerne. Men hvis man tænker rationelt og fornuftigt over tilværelsen, vil man indse, at den kamp kun kæmpes mod en selv, fordi alle andre oplever naturligvis det samme pres og har den samme angst omkring skønhed og vægt, som man selv går og pusler med. Men at tage et aktivt valg om at træne for sig selv og ikke for andre, er det, der adskiller dig fra mængden. Du ved godt, at vejen er lang, og at man ønsker at gå den lige, selvom den er kursiv. Så er din vilje, stædighed og mentale styrke det, der får dig til at træne flere gange om ugen, også selv, når det bøvler med hverdagsproblemer. Jeg er uendelig stolt af dig, skat, og jeg kan ikke andet end at støtte dig i dit mål om at blive sundere og mere rask, end hvad du var i går. Jeg elsker dig for evigt, Ronny.
Nej, på lige måde. Det var fandme sødt. Det er klart nok. Har du slet ikke redigeret i det? Nej. Er det rigtigt? Ja, jeg har ikke. Nå, han gør til mig. Jamen, han er ordblind. Jamen, det er helt fantastisk. Tak.